Velkommen til informationsmøde om grundforløb 2 til film- og tv-produktionsuddannelsen. Mit navn er Per Mørkhøj, jeg er lærepladsvejleder her på Media College Danmark. I løbet af de næste cirka 30 minutter vil vi gennemgå de ting, som der står her, nemlig arbejdsmuligheder i branchen, struktur, indhold og dagligdag på uddannelsen, økonomi, lærepladser, elevprofiler, skolehjem, ansøgningsprocedurer, adgangskrav og optagelseskriterier. Og hvis du skulle finde på spørgsmål, så skal du være meget velkommen. Mine kontaktdata kommer i slutningen af præsentationen. Film- og tv-produktionsuddannelsen er en teknisk kompetencegivende statsanerkendt uddannelse, som er teknisk orienteret med et fortællemæssigt aspekt. Det betyder, at vores lærlinge bliver uddannet ude i virksomhederne og her på skolen til at kunne varetage alle former for arbejde inden for storytelling, kamera, belysning, lyd og klippearbejde. Beskæftigelsen er meget bred. Der er mange, som er beskæftiget på tv-stationer med nyhedsproduktion og sport. De er ikke alle sammen fastansatte. Det er samlet set for alle uddannede omkring 40%, der er fastansatte, og 60%, der enten har en virksomhed eller er freelance og er tilknyttet for eksempel en tv-station eller et privat produktionsselskab, forstået på den måde, at de har nogle aftaler, at de kommer måske en dag, måske en uge, måske en måned, og skriver bagefter en regning. De private produktionsselskaber producerer tv-programmer. Det kan være fakta, underholdning, reality og meget mere til tv-stationerne. Derudover producerer de private produktionsselskaber rigtig mange reklamefilm. For at du kan få indtryk af det arbejde, som nogle af vores uddannede folk de laver, så er her Kasper Bielefeldt, som blev uddannet på TV MidtVest og i en periode var ansat på Horisont redaktionen i DR-byen, hvor han fungerede som klipper og som fotograf. Og her er noget af hans arbejde. But in the city of Flint, Michigan, all is excitement. Det her er historien om den amerikanske drøm. General Motors is building its 50 millionth car. Drømmen, der blev til et mareridt. Flint, Michigan. Engang symbolet på amerikansk velstand og fremgang. All of us making a living and making a fine product for others and ourselves and our families. I dag beviset på, at en del af USA er efterladt uden muligheder. For most Americans, recovery from that recession never happened. Og utilfredsheden og frustrationen vokser. They don't listen to the people. Waste all that water. Ruin the atmosphere. Utraditionelle politikere som kapitalisten Donald Trump. Our country is in serious trouble. Og socialisten Bernie Sanders har succes. Enough is enough. Et andet eksempel på et svendearbejde, det er Rasmus Pilgaard. Han blev udlært i Aarhus i et firma, der hedder The Company, og blev sidenhen ansat hos M2 Film, som også ligger i Aarhus. Her startede Rasmus Pilgaard som fotograf, blev sidenhen producer og er instruktør, producer og klipper på den reklamefilm, der kommer her fra OK Benzin.
第一節開始，或者你未瞓醒。如果你唔明，你要用心聽。全個世界成日講我聽，你有大名同埋你好正。你係唔係明星？如果係真勁，如果你唔係唔緊要，我都明。一日我會大過師傅李小龍，你又可以打埋我，但係我都會唔同。準備，快啲跟住我擰轉頭。準備，冇意思同我認真做。準備，全家都唔使作狀。準備，唔好太忙，聽我講。準備，快啲跟住我擰轉頭。準備，冇意思同我認真做。準備，全家都唔使作狀。準備，唔好太忙，聽我講。De to eksempler, vi lige har set med henholdsvis Kasper Bielefeldt og Rasmus Pilgaard, det er, at de begge to er fastansatte, hvilket der ikke er så mange, der er blandt de udlærte. Her kommer Theis Madsen, som har valgt at blive selvstændig. Han er fantastisk god til at lave lys, og har blandt andet fået lov eller blevet ansat i en kort periode til at lave lys på en episode eller et par episoder af Bedrag og et par episoder af Badehotellet. Og her kommer en lille snas af Bedrag. Line Moral Holm havde sin læretid på TV MidtVest, hvor hun i dag også er ansat. Hun har igennem årene lavet rigtig mange nyhedsindslag, men fungerer i dag som VJ og laver meget sine egne programmer, dokumentarprogrammer. Derudover er hun kendt for reportage fra Fotovognen, som er et programserie fra TV MidtVest. Men det vi skal se her, det er en dokumentar om to tvillinger, Anders og Torben, som Line har fulgt igennem 10 år og lavet en hel del programmer om. I Thailand? Nej, det med rundrejse, det har jeg prøvet. Det blev vi ikke så populært på. Nej, det blev man ikke så populær på. Nej, altså pigerne, de var sgu ikke så glade, dengang vi tog med til Chiang Mai og ud på trekkingtur ude i bjergene. Det der med tracking, det havde de lige misforstået. Okay. De troede, de skulle køre rundt, så de fandt ud af, at de skulle gå. Det var ikke. Det her program om tvillingerne, det er skabt til både Flow TV og så til streaming.
Men det bliver selvfølgelig også lavet i en version til de sociale medier, og den kunne se sådan her ud. Ja, det ser meget godt ud. Må jeg kan nok lige vente sig til dem jo. Er du til fest? Ja. Nu du har tænder hele munden. Ja, så jeg skal lige vente sig til. Hvordan var det egentlig sådan at se sig selv med tænder? Det var rimelig okay. Det var en ganske positiv oplevelse. Tror I får vendet jer til den? Ja, det tror jeg. Man snakker om, at det kunne op til 3 måneder, før man har vendt sig helt 100% til den. Nogle af eleverne de går den rene teknikervej. Dennis Grøn er ansat i DR Aarhus, og han fungerer som det, der hedder TEKO, eller teknisk koordinator. Og det vil sige, at det er ham, man går til, når man skal have noget forskelligt udstyr til at spille sammen. Og det kan for eksempel være ved en større udendørs optagelse, en produktion, en koncert eller sportsbegivenhed. Så er det Dennis, der forstår at få isenkram til at spille, og han producerer sådan set ingenting. Det er der nogle andre folk, der tager sig af. Som jeg startede med at sige, så er uddannelsen en teknisk uddannelse med et fortællemæssigt aspekt. Og her er kompetencemålene, og der kan man se, at det er meget bred uddannelse. Og hvis vi tager bare den første linje her, hvor der står selvstændig, initiativrig og kreativ udførsel af alle arbejdsprocesser, der forekommer inden for uddannelsen, under iagttagelse af gældende miljø- og sikkerhedsbestemmelser. Og den næste selvstændig og effektiv planlægning og varetagelse af almindeligt forekommende arbejdsopgaver inden for uddannelsen på grundlag af teknisk, faglig, kreativ, innovativ, almene og personlige kompetencer. Så det siger noget om uddannelsen. Struktur på uddannelsen ser således ud. Det er en 5 år lang uddannelse. De første halve år er grundforløb, som er grundforløb 2. Det vil sige, det er et uddannelsesrettet grundforløb. Jeg kommer senere tilbage til, hvad vi arbejder med der. Der er 2 muligheder for at komme ind. Den ene, det er, at man søger en af de kvotepladser, der er. Det betyder, at Undervisningsministeriet har bestemt, hvor mange elever, der må starte. Og i øjeblikket er det 50 elever om året. Så vi har 2 klasser, en forårsklasse og en efterårsklasse. En anden måde at komme ind på er, at man går ud til en virksomhed og får skabt sig en god kontakt, og derefter får lavet en aftale om en uddannelsesaftale. Det ser vi kun omkring 5% af eleverne, der gør. Det vil sige cirka 1 ud af 20. Efter et grundforløb, så er der 2 krav for at komme videre til hovedforløbet. Derudover skal man også have gennemført grundforløbet og bestået den afsluttende prøve. Men så er der 2 krav, og det ene det er, at man har dansk og engelsk på 10. klasses niveau. Og det andet det er, at man har en uddannelsesaftale med en virksomhed, der er godkendt som uddannelsessted. Hovedforløbet varer 4,5 år, og de 3,5 år er man ude i uddannelsesvirksomheder. Det 3,5 år de er så afbrudt af 5 skoleperioder, som sammenlagt er 1 år. Her er en liste over de godkendte uddannelsessteder, der er i København. Der er cirka 100. Her er en liste over de godkendte uddannelsessteder, der er i resten af landet, spredt fra Bornholm over Sydsjælland, Fyn, Sønderjylland, Midtjylland og Nordjylland. Og det betyder, at der er jo en kraftig overvægt, ikke overraskende, af produktionsselskaber i København. De forskellige uddannelsessteder, dem kan man ligesom dele op i nogle grupper. Vi har oppe til venstre broadcasterne, altså tv-stationerne. Der er de 8 regionale TV2-stationer. Der er TV2 Danmark, TV2 Sport. Der er DR Aarhus, og der er DR Byen. Det er nyheder, det er medieproduktion. De laver selvfølgelig nyhedsproduktion og sport. Og
I de private produktionsselskaber laver man så tv-programmer, underholdning, fakta, livsstil, reality og mange andre ting, som produktionsselskaberne afsætter til tv-stationer. Derudover laver produktionsselskaberne mange reklamefilm og andre ting. Nederst til venstre har vi in-house, som er udtryk for større virksomheder. Det kan være reklamebureauer, det kan være forskellige virksomheder, der producerer et produkt, f.eks. bestseller eller maskot arbejdstøj. Og de har så stort et mediebehov, at de har lavet deres egen filmafdeling. Det er også muligt at lave en uddannelsesaftale, eller en arbejdskontrakt hedder det, med en udenlandsk virksomhed, og så gå på skole i Danmark. Jeg sagde før, at der er ca. 200 godkendte uddannelsessteder. De 200 godkendte uddannelsessteder, der er det halvdelen af dem, der har lærlinge, altså som er aktive. De 100 godkendte aktive uddannelsessteder har ca. 200 elever. De er geografisk fordelt med en kraftig overvægt til København, ikke overraskende, da mange uddannelsesstederne ligger i København. Når der er ca. 200 elever under uddannelse, så betyder det også, da uddannelsen varer 5 år, at der bliver uddannet ca. 40 elever om året. Og hvad lægger virksomhederne så vægt på, når de skal finde deres næste lærling? Vi har spurgt M2-film, og de lægger meget vægt på, at eleven har brancheerfaring, det vil sige, at de har været ude og besøge eller helst arbejde i en virksomhed. Dermed har de også opnået noget kendskab til både udstyr og software. Og så er der nogle personlige kompetencer, at man kan arbejde selvstændigt og samarbejde, men også at man har forståelse for hierarkiet på et filmsæt. Og der er nogle flere forskellige ønsker, og ikke mindst, at man har kørekort. Når vi spørger TV2 Østjylland, så minder ønsker og kravene lidt om hinanden, med den forskel, at tv-stationerne meget ofte ønsker at ansøge bidrager og være med til at gøre en forskel på arbejdspladsen og i samfundet, og interesseret i samfundsforhold og det nære demokrati. Og selvfølgelig også vil gøre sig umage i dag, i morgen og i overmorgen. Og har gennemført grundforløb samt har kørekort. Her kommer en lille bid af en produktion, som grundforløbseleverne har lavet cirka halvvejs i det halve års grundforløb. De er 4 elever, der har arbejdet sammen omkring det. De har selv skrevet historien. De har udfyldt de forskellige roller med at betjene kamera, lys, lyd og klip. Værsgo. Har du svært ved at sove? Ja. Luk øjnene. Tag en dyb vejrtrækning. Pust ud. Træk ind. Pust ud. Godmorgen, Jonathan. Klokken er 8:00. Temperaturen er 5 grader, og det er let overskyet. Du har sovet 7 timer, og du er nu klar til en ny dag.
Hvad er du? Jeg er en Social Artificial Rehabilitation app, men du kan kalde mig Sara. Jeg går ind og måler dine impulser i hjernen, hjerterytme og kropstemperatur for at hjælpe dig bedst igennem dagen. Jeg kan måle, at din træning ikke er så effektiv, som den burde være. Hvad er det nu, I gør galt? Prøv at følge min rytme. Højre, venstre. Højre, venstre. Højre, venstre. Højre, venstre. Eleverne har haft 3 uger til at lave produktionen her, og det er inklusiv alt. Det vil sige, der er en forproduktion, som formentlig tager en uges tid med at skrive manuskriptet, med at lave drejebogen, moodboardet og ligesom viser stemningen, gå ud og finde lokaliteter, finde skuespillere, lave aftaler med dem og få det hele på plads i en tidsplan. Så følger der cirka en uges optagelser, og så en lille uges redigering til sidst. Og der skal eleverne skal også lave en præsentation og bagefter forklare, hvad det er for nogle overvejelser, de har taget, for at komme frem til resultatet. Her ser I en af vores klasser. Det er jo selvfølgelig ikke alle grundforløbselever, der ser sådan her ud. Det er et øjebliksbillede på en klasse, og vi har valgt at vise, hvad der sker cirka 7 måneder efter, at eleverne har sluttet grundforløbet. Og der på det her tidspunkt, denne her klasse, der var der 13 ud af 20 elever, der havde en aftale om at komme videre. Man kan se de 13 ved, at der er en grå bjælke, hvor der står virksomhedens navn. Det er, når det går rigtig godt. Det er nok den klasse, hvor der har været flest, der fik uddannelsesaftale. Og i øjeblikket er der en lille nedgang i branchen, og vi er nede på noget mindre antal. Men det kan lade sig gøre. Og der er også nogen, som vælger at gøre noget helt andet, sådan så at de efter endt grundforløb slet ikke søger uddannelsesaftale. Vores elever på hovedforløbet laver mange forskellige ting, afhængig af hvilke praktiksted, hvilke lærested de har. Og her der er det Philip Holm Johansen, der er lærling på TV2 Nord, som har været ude og lave sine egne programmer på en lidt anderledes måde, som er beregnet til at vise på SoMe. Eksamenstrækningen foregik lidt anderledes på Nørresundby Gymnasium. 42 er oldtidskundskab. Her spillede de nemlig eksamensbingo. Alle, der har 33, kommer op i psykologi. Jeg har trukket psykologi. Det er fint. Min lærer er rigtig sød, så det er okay. Hvad vil du ikke op i? Historie og samfundsfag. Hvad sker der, hvis du kommer op? Jeg får ikke min hue. Sig nu historie for helvede. Ej, jeg synes ikke, det er sjovt. Jeg synes virkelig ikke, det er sjovt. Nummer 19. Historie, ja. Jeg tror ikke, det går så godt, når vi starter på historie. Og dans, det er mit bedste fag, så det er sgu fint. Okay, det var bare lige fordi... Ja, sådan kan det se ud. Profilen på en hovedforløbselev, altså dem, der kommer videre efter grundforløbet, det er, at de er i gennemsnit 23 år, og
De har forskellige uddannelsesbaggrund bagved sig. Der er rigtig mange, der har været i gymnasiet, men det er klart, når de er 23 år, så kan de også godt have en anden uddannelse eller have afbrudt en uddannelse. Der er der er ikke. Der er alle har et kørekort, for det er krav fra virksomhedernes side. Profilen på grundforløbselever, det er, at langt de fleste, de ligger lige omkring 20-21 år. Rigtig mange har været i gymnasiet på HF, HTX eller lignende. Og der er cirka 30% piger og 70% drenge af dem, som der ansøger, og også dem, der kommer ind på grundforløbet. Der er nogen, der ikke har arbejdet med mediet, før de kom på grundforløbet. Der er nogen, der har haft mediefag i gymnasiet, og der er rigtig mange, der har været ude på en højskole med film eller en tv-produktion. Og langt de fleste har kørekort, og også langt de fleste har 10. klasses dansk og engelsk, som de har brug for at komme videre på hovedforløbet. Og lige et sammensurium her, at film- og tv-uddannelsen er en meget søgt uddannelse. Der er få uddannelsespladser, men til gengæld god beskæftigelse. Omkring økonomien, så får eleverne SU på grundforløbet og løn på hovedforløbet. Lønnen på hovedforløbet, den er afhængig af, hvilken overenskomst man er på, men her er overenskomsten for de private produktionsselskaber, hvor lønnen starter ved 11.000 og slutter ved 18.000. Medmindre man er voksenlærling, så er den lige lidt over 21.000. Undervisningen på skolen er selvfølgelig gratis. Der er en materialebetaling på 2.000 kroner, og der er en studietur, produktionstur kalder vi det også, fordi der skal arbejdes, som også koster 2.000 kroner. Det er muligt at have praktikophold både i Danmark og i udlandet. I udlandet laver man en arbejdskontrakt, og så kommer man på skole i Danmark. Der er rigtig gode tilskudsmuligheder, og hvis der er nogen, der er interesseret i det, så kontakt mig endelig. Og her er en lille produktion, en lille reklamespot for Sportscola, som man ikke ser så mange reklamer for, og den er lavet af vores hovedforløbselever, sådan cirka midtvejs i deres uddannelse, altså det vil sige efter et par år. We were painting silhouettes, shadows flicker on the wall. When the light came through the window, it didn't make a change at all. With all the color of the sun, we met the day at its beginning. Starting over ripple on the surface of the ocean. På grundforløbet, som jo har en varighed af 20 uger, der arbejder vi i moduler af 1 eller flere uger. Vi bruger en del tid på teambuilding, fordi vi ved, at eleverne, når de er rystet godt sammen, har det godt sammen og dermed lærer mere. Lige i starten har vi et billede- og lydmodul, hvor vi kigger på det gode billede, den gode lyd, og leger lidt med tingene og finder ud af også, hvad eleverne kan, så vi kan ligesom ramme dem og bygge videre derfra, hvor de er. Vi bruger 4 uger på betjeningslager. Det er betjeningslager af kamera, lyd, lys og klip. Der er en uges fortælleteknik, hvor der er en lille produktion. Kontinuitet er også en produktion af 2 ugers varighed. Og der kommer eleverne til at arbejde i grupper med 4 og skal udføre en lille produktion. Filmiske virkemidler var det, vi så eksempler på med Sara. En feature er et lille portrætprogram af en person, som de også har 2 uger til at lære lidt omkring
at lave en featureproduktion. Så har vi 2 uger med kommunikationsprojekt, hvor film- og tv-eleverne arbejder sammen med fotograf-eleverne. Og det går ud på, jeg skal lige tænde lyset herinde. Det går ud på, at de arbejder i nogle virksomheder, hvor vi har valgt, hvem der skal arbejde sammen. Og så skal de etablere virksomheden med et navn, med et logo, og fordele rollerne imellem sig, hvem der skal være ansvarlig for kvalitet, kommunikation, og hvem der skal lave de forskellige funktioner. Og så skal de udføre nogle brancherelevante opgaver. Det kan være en reklame, film og en serie stillbilleder for et kaffeprodukt. Der er også et musikblad, som de også skal markedsføre. Så er der personlig kommunikation, som er en øvelse i at kontakte virksomheder og sælge sig selv for at opnå en lærepladsaftale. Og det bruger vi cirka en uge fordelt ud over de 20 uger. På alle erhvervsuddannelser er der førstehjælp og brandbekæmpelsesundervisning, og til sidst slutter vi af med et fordybelsesprojekt, som leder op til den afsluttende prøve, som er en mundtlig prøve. Undervisningstiden er fra 8.45 til 15.30, hvor der er skemalagt undervisning. Det er mandag til torsdag, om fredagen er det lidt kortere. Men derudover så skal man regne med, at man hver dag skal bruge cirka en time på forskellige former for ikke skemalagt undervisning. Det kan være projektorienteret, gruppebaserede opgaver. Det kan være lærepladssøgning. Og det kan også være, at man fordyber sig i noget udstyr, som man må tage med hjem. Alt undervisningsudstyr må lånes med hjem, så man kan dygtiggøre sig med det, ligesom skolen er åben 24/7/365. Vi kommunikerer via en intern platform, Teams, sådan så at alle vores undervisningsbilag ligger derude, og den daglige kommunikation, der er med eleverne, foregår her. Et skema fra starten af grundforløbet kunne se sådan her ud. Det er betjeningslærer. Det er et meget lærerstyret modul. Der er typisk et oplæg fra lærerens side, måske på 45 minutter, hvor man fortæller om kamera, om teknikken bag kamera. Og det leder op til, at man løser nogle øvelser, evaluerer dem, og går ud og løser nogle flere øvelser. Og sådan går en uge hurtigt. Når vi kommer lidt længere hen i forløbet, så er der mere elevstyrede moduler. Der er igen oplæg. I det her tilfælde er en lille produktion, så der er et oplæg omkring fortælleteknik og kontinuitet. Og så skal eleverne lave noget præproduktion, altså storyboard og så videre, og optage og redigere det, og det evalueres til sidst. Rigtig mange af vores elever kommer langvejs fra og har mere end 5 kvarters transporttid med offentlig transport. Og når de har det, så kan de få tilskud til at bo på skolehjemmet, der ligger 3 km fra skolen. Dermed bliver prisen for et værelse, 2-personers værelse og kost 2.500 kroner per måned. Eleverne har det rigtig godt på skolehjemmet, de er meget tilfredse med det. Der er gode faciliteter, fritidsfaciliteter osv. Og de hygger sig og bruger også skolen, altså Media College, til at løse forskellige opgaver uden for undervisningstiden. Hvis man ikke lige er til at bo sammen med nogle andre på 2-personers værelse, så er der andre kollegier i Viborg. Som en del af grundforløbet, så har vi også nogle virksomhedsbesøg, vi tager ud i fællesskab og besøger tv-stationer og produktionsselskaber. Vi har fagfolk, branchefolk, der kommer og holder foredrag her på skolen, og der er afsat nogle dage til, eleverne selv kan tage ud og besøge virksomheder. Vi hjælper alle elever i dagligdagen med stort og småt, og der kan også være måske for en mentor, så har vi også det, eller IT-rygsæt. Det handler om, at det hele kommer til at gå op i en højere enhed.
Her er en svendeprøveproduktion, den hedder Elefant, og vi kommer ind et stykke inde i historien. Jeg tror, det er selvforklarende. Kan du se søen? Ja. Er det sjovt? Lige kommer op i luften her. Hvordan har hun det? Sikker på, at vi skal gennemføre det? Foregår der? Ja, hvis I har lyst til at se resten, så må I komme på uddannelsen. Vi er ved at nærme os afslutningen på den her præsentation, og vi skal til at snakke lidt om, hvordan kan man søge ind, og hvad sker der så. Og det er meget enkelt, fordi når man søger via optagelse.dk, og så får man en mail fra os, hvor der står, hvad vi ønsker af papir osv. Og så bliver alle indkaldt til en samtale.
Og den samtale varer 15 minutter, og formålet med den, det er at finde ud af, om man er uddannelsesparat, og så også, at vi skal prøve at finde dem, som vi tror er dem, der kan gennemføre hele uddannelsen, inklusiv at finde en læreplads og komme videre på hovedforløbet. Og her kan man se Undervisningsministeriets forskellige kriterier, som man skal opfylde, og det gør de fleste mennesker. For at ansøge om en kvoteplads, så er der start på næste grundforløb til 27. januar 25, og der er en ansøgningsfrist på den 15. januar. Hvis man går ind på vores hjemmeside i øjeblikket, så står der den 21. oktober, men det bliver rettet til den 15. januar. Så det er altså 15. januar, der er gældende. Som sagt før, så får ansøgeren en mail med et link til ansøgningsskema, og så skal man medlægge de forskellige ting, der står her, og optage en film på 60 sekunder, der fortæller, hvem man er, og hvad man vil med mediet, og hvorfor man har valgt medieskolen eller Media College. Så det samlede budskab her i præsentationen, det er, at det er en kompetencegivende medieuddannelse med kreativitet, teknik og storytelling. Man opnår et højt niveau inden for fortælleteknik, kamera, lys, lyd og klippeteknik. Den varer 5 år, og de 4,5 år er med lærlingeløn. Det er sjovt og udfordrende, og alle kan lære det tekniske og også det fortællende. Det er lidt svært at komme ind på hovedforløbet, men til gengæld så er der en meget stor gennemførelsesprocent. Der er kun 3% fravær på hovedforløbet. Der er virkelig god beskæftigelse, hvoraf mere end halvdelen er selvstændige. Vi starter grundforløb 2 gange om året, både i januar og i august. Hvis det er sådan, at du nu sidder med nogle spørgsmål, så er du selvfølgelig meget velkommen til enten at ringe eller til at skrive til mig. Og her er mine kontaktdata, og de står selvfølgelig også på vores hjemmeside. Og ellers så vil jeg sige mange tak, fordi at du gav dig tid til at se med her. Og jeg håber selvfølgelig, at du er interesseret i uddannelsen og vil søge ind på den. Tak for nu.